Her ser du en kunde. Han har ikke en af sine allerbedste dage. Og her kommer den glade virksomhedsejer. Han kan slet ikke lide at se kunder, der er kede af det. Han underkaster kunden den sædvanlige test for at afsløre, om der nu også stadig er liv i kunden, og han starter ved at trække kunden lidt i den hængende underlæbe. Dette skaber imidlertid ingen synlig reaktion hos kunden, så den glade virksomhedsejer går over til at klappe på den runde og nedtrykte ryg. Da dette heller ikke giver resultat, kaster den glade virksomhedsejer sig over den solidt plantede bagdel. Der har altså tale om en enkel, hurtig og billig måde til at undersøge, om der stadig er liv i kunderne. Undgå at få bank af kunderne, og lad os give dig et bud på en Matrix Research kundeanalyse, som sætter fokus på fastholdelse og udvikling af kunderelationerne.